Nej. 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 Du må højst gå ledig i 14 dage, så skal din A-kasse komme ind og hjælpe dig. Er det ikke den karantæne, man får, efter man i givet fald er, holdt op herinde? Nej, det er ikke noget, man får 3 måneders karantæne eller sådan noget? Det er lidt den A-kassemæssige pendant til 24-årsregel. Man kan komme ind i A-kassen senest 14 dage efter man er færdig med sit studie. Ja. Jeg er medlem af Magisternes A-kasse. Det er rart at være medlem af en A-kasse, hvis man ikke lige kan få et job, når